Hej børn. Velkommen til historieteam med The Kirke Terps. I dag, der skal vi høre lidt om Grundtvig og hvordan han så på skolen. Manden, I så her, var Nikolaj Frederik Severin Grundtvig. Han blev født 8. september 1783. Han voksede op som præstesøn i Udby, men flyttede senere til København. Grundtvig voksede op og blev præst. Udover det skrev han mange salmer. Han skrev og oversat i alt ca. 1600 salmer. I har helt sikkert hørt mange af dem allerede. Har I måske hørt den her? Der bliver der indført en regel om, at børn de skal til at gå i skole hver anden dag. Det betyder, at mange børn de får adgang til uddannelse, og indbyrdes læring bliver indført på grund af manglende lærere. Men det betyder samtidig også, at rigtig mange børn de går i skole, ikke fordi de ønsker det, men fordi de bliver nødt til at gå i skole for at kunne blive konfirmeret og dermed gift senere i livet. Grundtvig, han ønskede at ændre på dette syn. Han ønskede, at folk de skulle gå i skole for at lære noget. De skulle komme og opsuge viden til sig, diskutere og få deres egen anskuelse på tingene. Vi står nu ude foran Vor Frue Kirke, og lad os gå ind og se, for det var her Grundtvig, han holdt mange af sine prædikener. Hvor at Grundtvig han i sin tid prædikede for folk. Latinskolen, eller den sorte skole, som jeg kalder det. Den dræber alt form for fantasi og kreativitet. Man laver ikke andet end at tærpe fremmedsprog som græsk og latin, og forsømmer fuldstændig at levendegøre modersmålet. Selv vil jeg foretrække en poetisk, historisk undervisning, der lægger vægt på litteratur og historie, vel at mærke, at god historie faktisk er vigtig. Grundtvig gik meget imod alle præster og københavnere, der mente, de var mere værd og bedre vidende end andre. Han ønskede selv, at alle, selv bønderne, skulle være oplyste. Dette var meget uset på dette tidspunkt, og det resulterede faktisk i, han fik et livsvarigt censur. I 1839 skrev Grundtvig salmen af lyset for de lærte blot. Dette omhandler netop dette emne med, at det ikke kun er de lærte, der har ret til oplysning. Er lyset for de lærte blot til ret og galt at stave? Nej, himlen under flere godt, og lys er himlens gave. Og solen står med bunden op, slet ikke med de lærte. Oplyser bedst fra top til top, hvem der er mest på færre. Livsvarende censur ender dog med at blive ophævet i midten af 1830'erne. Han bliver præst igen, og senere går han hen og bliver folketingsmedlem. Her er han så med til at opstarte højskolekulturen. Grundtvig er dog ikke alene om at grundlægge den danske folkehøjskole. Nej, det gør han sammen med Christian Kold. Den danske folkehøjskole, den bygger på Grundtvigs tanker om oplysning og frisind. For Grundtvig handlede oplysning om at blive klogere på livet. Livsoplysning og dannelse er ikke kun forbeholdt den lærte, men retter sig også mod bunden. Grundtvig sang fra 1839 blev indledningen til det oplysningsarbejde, som fortsat finder sted på højskolerne rundt omkring i landet, og som minder os om, at oplysning og frihed ikke vokser af sig selv.